Det skal handle om teknologi og kreativitet. Hvor mange kender begrebet second screen? Udover Kasper Bak, selvfølgelig. Der var to. Tre. To. Jeg vil lige starte med at præsentere mig selv. Jeg er direktør i noget, der hedder Oxford Interactive, som er sådan en digital bureau, og vi har faktisk lavet en eksamensangst-app, lige nu er ved det, som kan kurere eksamensangst. Sådan der. Vi laver for store kunder, som BV og Velux, laver vi sådan nogle digitale projekter. Derudover så er jeg stifter og partner i af Biospil, som er det her spil, man kan spille inde i biograferne i Nordisk Film, hvis nogen af jer har prøvet det. Vi har foreløbig kun Nordisk Film, så kun, hvad vi regner med at kunne sælge til hele verden, da vi er de første, der lader det. Okay, vi skal til det. Hvad er second screen for noget? Second screen, det er en af de helt store digitale trends, som kommer vælte ned over os. Vi kan se, det er ikke, som på næste slide her, det er ikke en ekstra skærm, eller det er en ekstra skærm, men det vigtige er faktisk, hvad man bruger skærmen til. Og det er ikke bare en udvidelse af skærmen, det vigtigste er, hvad man bruger den. Og det kommer her, selv definitionen, og der skal jeg lige kigge med på skærmen her, for lige at se. 3, 2, 1, nu, her kommer definitionen. Second screen refererer til brugen af en computerenhed, f.eks. smartphone, tablet, der giver ekstra information, interaktion med et andet medie, f.eks. tv, film, spil, kunst, koncert. Så vi har altså en stor skærm, og så har vi en anden device, hvor vi kan interagere med det her værk. Det er især udbredt i USA til sportsbegivenheder, hvor der er mange penge involveret. Så har man typisk en tv-transmission, og så har man så på sin device, kan man så få ekstra information. Det kunne være statistik, det kunne være en lille quiz, det kunne være en oversigt over, hvor spillerne er på banen, you name it. Men det spændende er, at det sker i real time. Det er altså ikke bare, man slår noget stoppe. Det kører samtidig med her, den her anden, det her andet værk. Performer. Hvis vi prøver at kigge på sådan rent idémæssigt, hvad der sker, så er det man i kunstverdenen ville kalde, det er et aggregat, der interagerer med et værk. Og det har kunstverdenen faktisk beskæftiget sig med i masser af år, også i elektronisk form. Her kommer jeg lige med nogle eksempler, der er sådan 10-15 år gamle. Her er vi i Ars Electronica i 2000, det kan man ikke rigtig se, 2001. Der er jeg oppe i et Supermans aggregat, hvor jeg kan få fornemmelse af, at jeg svæver, samtidig med at have sådan en virtuel brille på. Her er der et andet type aggregat, det er et paraplyaggregat. Jeg kommer ind under en vandstråle, og så i det øjeblik, vandstrålen rammer paraplyen, så fungerer den som en højtaler, så jeg får afspillet sådan noget vinervals. Meget spændende projekt. Det er lidt ærgerligt, den skærer der, 2001. Interactive Plant. Man kan røre ved det er planten, der er et aggregat. Når man rører ved planten, så vokser der sådan en nogle virtuelle planter op af væggen, samtidig med røven, så man kan gøre det, samtidig med, man kan bygge sådan et kunstværk sammen med de andre brugere. Brainball, en klassiker, som også har været vist her i Danmark. Man har et hjernescanningsaggregat på hovedet, og så spiller man mod en anden, og den, der har mindst hjerneaktivitet, den, der kan slappe mest af, vinder så selve spillet. Så det er det modsatte af de fleste andre spil. Det er det vildeste værk, jeg nogensinde har set. Man holder den her græskar i hånden, og sammen med en anden person, og pludselig kan man mærke, at den sådan dunker, og det er så den anden persons hjerte dunken, så det føles som at have den anden persons hjerte i hænderne. Det er fuldstændig vildt grænseoverskridende. Man er sådan en intens oplevelse. Okay, hvordan ser fremtiden ud? Det her er nogle gamle idéer, der er masser af dem, vi kunne fortsætte. Det er virkelig, virkelig spændende kreativt område. Hvad er det, der er forskel nu fra omkring 10 og 15 år siden? Der er én ting, der har ændret sig virkelig, virkelig radikalt, og det er 3, 2, 1, det er smartphones. Alle folk har smartphones i dag, og det er helt vildt interessant, fordi 1, det er totalt højteknologisk, 2, alle folk har det, og 3, alle folk kan godt lide at bruge dem. Det vil sige, at vi har et helt andet bredt højteknologisk niveau, hvor vi kan lave alle mulige vilde, vilde, vilde kreative ting. Og så springer lige til vores biospilsprojekter. Det første biospil, vi havde, i biografen, det var en quiz, hvor man går ind i biografen, og så kommer spørgsmålet op på lærer. Så svarer man rigtigt, at den, der får flest rigtige på sin telefon, får nogle popcorn ned på telefonen, som man går ind og indløse. Jeg har også lavet det for McDonald's, en eller anden version. Der kunne man ryste sin telefon, og så er der en terning på telefonen, så når man slår en 6'er, så får man burgeren op på lærredet. Og når tiden løber ud, så er den, der har burgeren, får burgeren ned på telefonen og kan indløse den i nærmeste McDonald's restaurant. Noget af det vildeste, jeg har lavet, det er det næste projekt her. Det er inde på Rådhuspladsen, der er i forbindelse med Hunger Games-filmen. Så lavede sådan et system, hvor man kunne logge ind, og så kunne man blive en Hunger Games karakter, så man kunne styre rundt med en joystick, og så kunne man slå sine venner ihjel med spyd og knive og alt det slags. Og den, der har slået flest venner ihjel, fik premiere til gallapremieren. Okay, det var det. Tak for nu. I er velkommen til at kigge forbi
lokale 204 her i Soho. Vi skal prøve de seneste nye gadgets. Det er det her Oculus Rift VR-brille, som er the shit. Og så de her Google Glasses, som også er the shit. Den kan I prøve efterfølgende. Ja, du lige. Mange tak.